I troede nok aldrig, det skulle ske, men vi er her. Vi er her. Vi... Ja, Hvor er Pynge? Vi, ja, hvor... Åh, oh, legit, hvor er Pynge? Legit, kom så, for det er bare fyldt med, hvor er Pynge? Han er her! Ja. Pynge! Mørns, velkommen til kanalen. Tak. Faktisk, det første gang Mørns med på kanalen, han lavede også nogle rewards, som var en fucking shit video, så lad mig se den. I dag, boys and girls, vi skal lave en fodboldvideo. Det, jeg ved ikke, om I er overrasket. Men ja, vi skal lave en Ultimate Penalty Challenge. Whoa. Okay, okay, I get it. Hashtag, hvor er videoen, Kraus? Well, boys and girls, her er den. Endelig. I know. Det som den her challenge går ud på, det er, at der i alt er 5 forskellige straffesparks-challenges, som vi hver især skal igennem. Den første challenge er bare et helt almindeligt straffespark. Den anden, det er med dit svage ben. Den tredje, det er med bind for øjnene. Den fjerde, det er, hvor du skal gøre dig selv svimmel. Og den sidste, det er en trickshot-runde, hvor jeg har i alt 4 forskellige straffesparks-metoder, som vi skal se, om vi kan mestre. Vi får altså kun et enkelt forsøg på hvert straffe, og den, der scorer flest straffespark, har vundet. Meget simpelt. Let's go. Vi starter med det første challenge, som altså er helt almindelig spark. Der er ikke nogen challenge her. Vi skal bare ramme den i kassen. Målmanden, det er JK. Let's go, baby. Give it up for JK. Go on, JK. Go on, JK. Let's go. Okay. Okay. Ja. Nå, men hvem vil starte? Det er vel damerne først, så hvis jeg er en tissemand, så skal jeg vise den. Okay. Okay. Now to the crowds. Timo Werner. Let's go. Oh shit, here we go again. Mit navn er Matt, og folk forveksler mig ofte med Aubameyang. Jeg er shit til fodbold, men spiller stadig Fortnite til tider. Jeg rater, hvordan den her joke faktisk bare blevet endnu mere relevant, siden vi optog den her video. Oh yeah, we are in trouble. You excited? Hvorfor? Jeg hedder Mørns, a.k.a. Fatu Pinji. Let's go. Hvornår kommer den her video ud? Ja. Den joke, den skriver vist sig selv. Mål den her video. Skruer ét mål. Så har jeg allerede skruet flere mål end Arsenal hele den her sæson. Det burde kunne klare os. Ja, se. Den joke var jo sikkert meget sjov, dengang vi faktisk optog de her videoer tilbage i august måned. Så, ja, men boys, okay, I'm sorry. Please tilgive mig. Videoen er her endelig i det mindste. Jeg beklager ventetiden. Yeah. Well, det var første challenge, så stillingen er op lige nu. Hey, lad nu være. Lad være. Get fucked, Matt. Der er ingen grund til det. Næste challenge, det er som sagt weak foot challenge. Matt har indsat kassen på den her. Let's go. Altså, det her, det kan kun blive godt. Altså. Det finder jeg godt. Memes. Okay. Det var faktisk jo. Det var meget kæmpe. Vi tager det, vi tager det. Er du sikker på, at du ikke er højre benet? Look at the teknik. Denied. Altså i alle år på YouTube, jeg har altså undskyldt inden weak foot. Jeg er bare glad for, at vi kun skal sparke én gang, så jeg havde været... Sport jo! Er du sikker på, du ikke har højere ben? Jeg er ret sikker på, at jeg ikke har højere ben. Hallo, er Mørns ikke den første udlænding, der er på din kanal? We are going international. Vi er gået for Pynge, mest danske mand med Norge. Faktisk true. Faktisk true, ja. Så har vi, well, det der. Jo, jeg gik fast i her. Hvad er det næste? Er det blindfold? Er det her blindfold? Nej, Matt mangler jo lige at spørge med weak foot. Bare fordi jeg er et øje, så er det jo ikke blindfold. Det viser de pizza hænder, de kan. Ja, nice man. Så det her, det er stillingen nu. Det klæder dig fucking godt. Du ser meget bedre. Ja. This is great banter. Anyways, boys, næste challenge vi skal lave, det er blindfold. Og der er nogen, der laver alle mulige ting. Oh my god, hvad er det her? Ayo! Det er klassisk kruslæg. Det er mega sus, det der. Nej, det er faktisk det, vi plejer for. Jeg blev ret på røven. Det er faktisk det, vi har gjort. I've been molested. FBI open up. Men ja, blindfold challenge. Let's go! Well... Var det så...
Og han lavede den der Barcelona. Det var min asing. Kraus, du scorer en banger over nu. Ja, den er god! Oh, wow. Kæft, fair play. Hvor meget har du givet ham? Hvor meget har han givet dig? Fair play. Okay, så det var dårlig måde at spille. Nej, det synes jeg ikke. Nej, det synes jeg heller. I skal tænke på, at fat Opinji kunne heller ikke have. What the fuck, man? Jeg er langt væk herovre. Oj. Nej. Det er god connection. Nå, det vil sige, at Jackie var faktisk den eneste, der skulle på den der, så det her, det er stillingen. Syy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 
helikopter. Jeg går ud på bolden, lækker mand. Og du skal bare dreje rundt om den 20 gange. 20? Ja, nej 10. Okay, vent, hvis jeg er 10, så 10 gange rundt om. Og man skal sparke instantly, legit instantly. Men hvor skal bolden stå? Det er straffelbaks challenge. I'm gonna be honest with you. I'm kind of retarded. Du har 20. 4. Okay, kan jeg se? 5. Ja, ja, ja. 2000 years later. 10. Let's go, Martin. Ja, man. Go, go, go. Oh. Oh, wow. Oh, bad, bad. Oh. And you fail. Yeah? I like it. Cross! Skud igen, skud igen! Jeg overvejede sådan, at jeg skulle fortælle om halvvejs, at det forkerte mig. Så jeg er Digi Penalty Challenge. Møns vandt en udfordring. Jeg ved ikke, hvordan. Faktisk jo. Jeg gør aldrig nogensinde det her igen, men ja, det her det er stillingen. Okay, så vi har den aller sidste challenge, som er en trickshot runde. Oh. Der er 4 forskellige spark, man kan lave. Der er Jorginho, der er no look, der er intet tilløb. Og så er der power shot. Og intet tilløb er klart den værste. Der, ja, den er også. De andre er faktisk nok. Der er nogen, der er bedre end de andre i hvert fald her. Matt, du starter med at sige tal. 2. 2. Okay, Matt han får no look. Nej! Merns? 3. 3, det er intet tilløb. Ja tak, så er det. Perfekt. Og du har mellem 1 og 4. Nå, det var 1 og 4. Ja, 1. Så det er Jorginho. Jeg tror, jeg kunne lave bare sådan noget. Jeg vidste. En tælle tilbage, tager Jorginho som det første. Okay, fair play. Så lukker for Jorginho. Jeg får nummer 4. Det er power shot. Let's go. Well, det er nok den værste at få power shot, fordi der er ikke noget power over det her fucking venstre ben. Men vi prøver. Back again. Cut the cross. Whoa. Hvad er det godt? Ja. Ja. Øj, tydelig. Keeper en går, og han gætter rigtigt. Go for it, man. Cut the man. Nice. Jeg har været, jeg har 3, lige 2 og 3. Ja. Vinder jeg, eller scorer jeg, vinder jeg. Ja. Yeah. Misser jeg, så er den dead. Og der er du selvfølgelig ved kreativ planlagt, så det er jo fint. nu håber jeg faktisk, at han scorer. Okay. Ja! Så det vil sige, at vi tre, vi har 3 point. Hvad? Yeah, this is awkward. Nu har vi en fast keeper. Jeg har en fast keeper. Jeg vil også gerne være med. Jeg vil gerne være med. Okay, så sådan def, det vi gør, det er, at vi tager bare nye metoder i brug hver gang, indtil der er en, der vinder. Den første, vi tager, det er Pogba. Okay, jeg hopper lige hurtigt ind her for at sige, at vi lavede faktisk Pogba's challenge. Vi scorede alle 3, det var faktisk lidt kedeligt at se på. Så prøvede vi i stedet for at lave Neymar's straffesparksmetode, der scorede vi alle 3 også. Det var også røvsygt at se på, så vi hopper i stedet for videre til den næste challenge, som er Simone Sasa. Let's go! What the fuck? Yeah. Ja, det er ordentligt. Kom så, Møns. Op på nutterne. Kom så, du har den. 1, 2. Fuck. Hvad siger baglåret? Jeg ved godt, normalt siger man, he tried, men
Jeg ved ikke engang, vi kan sige det her. Og så er Merns definitivt ude i hvert fald. JK igen, han skal clutch op her. Eller jeg vinder selvfølgelig. Det kan være sådan. Det var sygt. No. Helt sikkert, bro. Herefter var udfordringen, at JK og jeg skulle lave Shoshinyo-teknikken. Desværre så har jeg fodboldevner som en blind giraf, og derfor så kunne jeg simpelthen ikke finde ud af at lave teknikken overhovedet. Så derfor så droppede vi den del og gik i stedet videre til call-out penalties. Vi laver call-out penalties i stedet for, fordi jeg er fucking trash. Let's go. Jeg også med til det. Nej, gå væk. Okay, no anyways, vi laver call-out penalties. Og det er det egentlig bare gået på, det er sjovt nok, man skal ramme der, hvor du siger, du sparker. Hvis du ikke gør, så er det, altså, så er det ikke noget om, så er det bare, du disket. Man skal ramme der, hvor man siger. Let's go. Kan man se dem ordentligt, eller hvad? Yeah. Nå. Jeg laver en, panenka. Hvor sparker jeg hen med? Midten. Shit, han gætter det, boys. Jeg spørger, hvis han ikke... Ej, han er frauder. Han er så fraud. Det var ikke panenka, men det var i midten. What the thing? Jeg kan ikke gå op den, så jeg bliver nødt til at virkelig sats. Så den skal op et sted, og det bliver så højere. Kraus vandt en fodboldtip. Men how? Ja, det ved jeg. Det er ikke så faktisk overrasket. Well, hey, det var det for challengen, boys. The champion is here. Og ja, ud over det, så... Er der ikke så meget at sige? Tak fordi vi smager sammen. Skyd et like på videoen, snød den, subscribe til, hvis vi ser mere. Og vi ses! Kan jeg ikke lade sig zoome?